En ung afrikansk elev på en murerfagskole i en fjern egn af Tanzania fik gennem et projekt, som GI har støttet, mulighed for at deltage som gæst ved DM i Skills. Deltagelsen ved DM i Skills var tænkt som en faglig udveksling mellem dansk og tanzaniansk murerhåndværkskultur, som kunne give inspiration og læring til både de danske elever og den afrikanske gæst. Kweli umuhimu upo kwa sababu huku nimeona tunajifunza hasa kwa vitendo zaidi. Na unapojifunza kwa vitendo zaidi inakusaidia kuelewa sana hasa katika kile ambacho unakwenda kufanya. Gæsten Mujuni Silofora boede under opholdet med danske elever på skolehjemmet hos EUC Nord i Jørgen. This is more healthy. Yeah, for the stomach. Han rejste med sin lærer Ayubu Bigambileo. Hii kwa kweli hii nyundo ni nzuri. Kwanza inaweza ikawa na shughuli mbalimbali kwa upande wa ujenzi hasa kwetu Tanzania. Kwa sababu unaweza kuitumia kukatia tofali ambapo pale panahitajika kipande na hata kutumia inaweza kusaidia hata kugonga misumari kama unatengeneza. Op til deltagelsen i DM i Skills trænede Mujuni sammen med de danske elever. Mujuni var hurtig til at lære de danske murermetoder og deltog i undervisningen med stor interesse. Han iagttog flere store forskelle mellem de to lande. Der er på flere planer stor afstand mellem Danmark og Tanzania. På fagskolen i Tanzania undervises eleverne i det praktiske håndværk, men også i teoretiske fag i klasserumsundervisning. Skolen og de enkelte elever modtager støtte fra flere danske virksomheder og organisationer. Eleverne bor på skolen. De dyrker grøntsager i skolens køkkenhave og laver selv alle måltider i skolens simple brændefyrede køkken. Nu er Mujunis forberedelser overstået, og han kan vise sine nye, tillærte metoder ved DM i Skills. Her har han et hjørne hos den officielle konkurrencestand for murerne, hvor Danmarks bedste murer skal kåres. Forbipasserende kan her se Mujuni mure en model, som repræsenterer dansk byggeskik inden for murerfaget.